God aften. Jeg tænkte, du skal bare sætte mad over nu. Den er overstået, så dagen færdig. Glemt at putte video op. Det gør vi så bare nu. Du skal så ikke bare koge ris. Koge ris og smide det der i ovnen. Så det er nemt nok. Så når jeg vågner i morgen, så er huslejen betalt. Så lad os gøre det, så er der overstået. Så ikke så lang tid, skal vi tænde ovnen. Og så det her. Jeg kan også spise sådan en hummusmad. Så lige gnæske lidt slik. Lad os hælde det op. Jeg ved ikke, om skin er kort. Brug en rigtig skin. Så lige stopper det svære med at fælde det her. Jeg fik købt 3 dåser i dag. 6 dåser tilbage med det så. Jeg har 500 kroner tilbage, eller sådan noget. Hvad med at købe det nu? Jeg har også fået betalt alt, hvad jeg skulle. Nej, der er 2 mere, end jeg købte en her. Så er der 2 deroppe, så er der 6. Så er der til 12 gange. 12 gange mere. Jeg skal lige have skyllet de der ris. Jeg er faktisk også lidt ærgerligt, når jeg er sulten, så må jeg godt spise noget. Jeg skal spise sådan en hummus. Hummusbolle. Lige her vaske den krydring. Og sådan noget hummus, men der er meget fedt i. Så lad os bare få lavet mad nu, inden jeg bliver på træt og sådan. Og jeg gider noget. Så tipper vi 6:30, og så ja, så dagen er gået.
Så jeg beholder resten af mit liv, den er god. Så koger ris, ikke? Ikke for mange ris, men heller ikke for lidt. Så der er ikke noget, der er så ikke det, man bliver overvægtig af med ris. Det er så vand, mest af det er vand. Så tænd på det. Og Sandy og Karin. Salt. Så, men der er jo en vild luksus at få lov til at bare være hjemme i sin lejlighed. Der skal afsted hver dag. Hele februar måned. På et hårdt arbejde, måske en kassedame eller rengøringsjob, har et rigtig hårdt arbejde. Og mange arbejder på fabrikker og sådan noget. Slagterifabrikker, alle mulige former forskellige fabrikker. Arbejde hver dag. Hver eneste dag, 20-30 år. Nogle af dem har kun sådan meget, nærmest på 20 år, og de kun under 10 sygedage eller sådan. Nu har mødt op 30 år på deres arbejde og har under en sygdag om året. Så. Der er også nogen, der går på arbejde mere end 40 år. De starter at gå på job der, når de er over 20 år gamle. De er over 60, der er mange år. Prøv at tænke, mange år, der skal arbejde. Så man er 18 til 72 år eller så. Så 60, over 50 år.
hvor man er 20-70 år, så er det 50 år. Så kan man ikke engang i fremtiden, de unge i dag, de kan altså ikke engang få folkepension. Så man er nærmest før de 72, så er det så helt vildt. Så jeg skulle arbejde fra, man er 18 år til 72 år gammel, hver dag. Det kan jeg ikke engang regne. Nu skal jeg bruge en omregning. 72 minus 18 år. Hvor mange år er det? 55, 56 år eller sådan. Det er mange år. Så er den 72 år. Minus 18 år gammel. Det er 54 år. Cirka sådan 50 års arbejdsliv. 50 år. Du skal arbejde hver dag. Fra man er 18-19 år til man er 68. Og møde op. Som kassedagen, når man er 69 år og helt smadret 70 år. Så det er en kæmpe luksus at bare må skal være hjemme som her. Selvom det er selvfølgelig der er lidt trist og sådan. Ned nu. Så 27 minutter. Lad os stoppe videoen.